Velkommen. Dag, Anders. Kom ind. Jo, tak. Hvad så? Er du klar til fest i aften? Ja, jeg skulle faktisk klar. Nå. Kom Maria, eller det fik jeg ikke fat i? Ja, hun kommer godt nok lidt senere, men hun kommer. Nå. Skal jeg så knæve, eller hvad? Det ved jeg sgu ikke. Det tror jeg sgu ikke. Men det ved du ikke. Har I stadig gjort det? Nej, det har vi sgu ikke. Altså, har I ikke snart været kærester i et år? Jo, men det kommer nok. Altså på et eller andet tidspunkt. Jeg har været kærester snart et år, og jeg har ikke gjort det endnu. Altså, vi har været tørkt dernede. Ja. Kan du fandme godt have ret i. Nej, altså. Det er ikke snart, du tager en, så ender det kraftigt med, jeg gør. Ja, tak. Sådan. Okay, nå. Ja, tak da. Skal vi tage et klap? Det skulle nok være lækker til Maria kommer. Okay? Ja. Lad os gøre det. Ja. Så kom. Nu skulle da egentlig alene noget. Det så godt ud. Ja, det var det. Hvem var klar? Ja, er du klar? Hey, kom nogle gæster nu. Du er helt til dem. Det gør vi. Det er sgu da damen, der kommer derovre. Ja, det er Maria. Ja. Velkommen. Hvad så? Hej. Hvad så? Ja, men fyr. Er det herinde eller hvad? Ej, det ser godt ud. Ja, lad os nu komme ind for Ja, lad os komme ind. Hey, drenge! Er I med på noget ølbowling? Ja, mand! Kom så, drenge! Ølbowling! Man! Yes! Fuck, vi skal party! Hey. Er det ikke Karsten og Anders, der sidder derovre? Bund! Er det okay? Du skal bare have noget øl. Martin! Hey, Martin! Hey Martin, come on, man. Hvad så, Martin? Skal du lige med ind og have noget coke? Det er rigtig godt. Kom med, mand. Kom så. Hvad så, drenge? Skal I have noget coke, eller hvad? Ja, helt klart. Kom så. Og noget godt, mand. Lad os gange med coke, mand. Hvad så? Skal Martin starte, eller hvad? Ja, lad os nu Martin til at starte med. Nej. Lad os nu komme. Ja, kom. Okay, så. Kom så, Martin. Ja, hvor er du sej, du er. Hvor er du sej? Ja, kom så er det min tur. Med dig. Så langt væk. Hey Martin, du skal den her øl, mand. Kom så på den. Ja, kom så. Drik smerten, det er lige meget. Kom så. Ja, kom ned med det. Martin, hvad
Hey Martin, man, jeg har lige set din kæreste gå ind med en eller anden fyr, du ved, som har den samme trøje på som, er du Anders? Men var det ikke Anders?